Karin, det er Esben. Jeg vil lave opgaven her. Sport 24 i Horsens oplever i 2022 en stigende konkurrence fra Intersport, Sportshuset Horsens ApS Torvet både på salg og tiltrækning af nye medarbejdere, og derfor øhm, følgende forventninger til 2023 sammenlignet med 2021. Ja, så vil jeg lave opgave 3.1 her. Forklar, hvilke typer budgetter en virksomhed kan udarbejde, hvad de viser. Og jeg tænker umiddelbart, at man kan bruge et resultatbudget, og et resultatbudget, det er et budget, der viser virksomhedens forventede indtægter og omkostninger, og ligesom om de har overskud eller underskud for den næste fremtidige periode. Et likvideringsbudget, og et likvideringsbudget, det er et budget, der viser de forventede indbetalinger og udbetalinger for en fremtidig periode. Så vil jeg også lave opgave 3.2 her. På baggrund af resultatstallene i 2021 for butikken Sport 24 og Horsens og følgende budgetforventninger bedes du udarbejde et resultatbudget i 2023 ved brug af Excel. Ja, det har jeg så gjort her, som man kan se i ved nettoomsætningen i 2023, der har jeg taget den gamle nettoomsætning for 2021, og så har jeg ganget den med 0,96, fordi den forventes at falde med 4%. Og en nettoomsætning, det udgør salgsprisen for de varer, som virksomheden har solgt inden for en bestemt periode. Ja, og ved vareforbrug, der har jeg ikke gjort noget, fordi der står intet i teksten om, at den skal ændres. Og vareforbrug, det udgør kostprisen af de varer, en virksomhed har solgt i løbet af en bestemt periode. Ja, og så ved bruttoadvance, der har jeg bare minuset de to med hinanden for at finde bruttoadvancen. Variable salgsomkostninger, der står, at variable salgsomkostninger forventes at stige med 1%. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har taget de gamle variable omkostninger, så har jeg lavet parentes, så har jeg divideret med 100, og så har jeg så ganget med det ene, det ene procent her, for ligesom at finde ud af, hvad det så giver. Ja, og variable salgsomkostninger, det er de omkostninger, der direkte er bestemt af afsætningen og størrelsen og sammensætningen. Ja, og så dækningsbidrag, der har jeg bare minuset de to med hinanden. Og så med andre eksterne omkostninger, der har jeg gjort det samme igen som sidst. Her med at tage det sig selv, og så dividere det med 100, og så gange med det ene procent her, for ligesom at finde ud af, hvad stigningen er. Ja, og den er så steget med 1%. Ja, og andre eksterne omkostninger, det er de omkostninger, der dækker for eksempel over lokale omkostninger, kassedifferencerne, bilers drift som kostninger og øvrige andre omkostninger. Ja, og ved personaleomkostninger, der er steget med 4%, der har gjort det samme igen med at tage sig selv, dividere med 100, og så gange med det procent, det skal være, for at det giver, at det giver 4, som er 4.371 og 120.000. Ja. Indtjeningsbidrag, der har jeg bare gjort det samme med at tage dækningsbidraget og så minus med de andre omkostninger, der er kommet på. Afskrivninger, der står der herover, at den er faldet med 5.000, så der har jeg bare taget det tal fra sidste år, og så minuset med de 5.000, der er herover. Ja, og afskrivninger, det kan så være afskrivninger på biler, inventar og maskiner, hvis der er ligesom noget, der er faldet i værdi. Ja, og så resultat før renter, der har jeg gjort det samme med at tage det, og så minus det, så man ligesom får resultatet før renter. Der er uændrede renteindtægter, så der skulle man ikke skrive noget. Og så med renteomkostninger, der er den så faldet med 8.000, så har jeg også bare gjort det ligesom ovenover, taget renteomkostninger fra sidste år, og så minuset med de 8.000, der er herover. Og renteomkostninger, det er for eksempel sådan noget som lokale, at man lejer et lokalet. Og så årets resultat, der gjorde det samme. Der var ikke noget, man skulle plusse med, for der var intet renteindtægter. Så minus renterne, indtægterne, og så blev det til
1.043.000. Ja. Ja, så vi laver opgave 3.3, udregne bruttoavanceprocenten. Ja, og så de to andre, det har vi så ikke lært om endnu. Men bruttoavanceprocenten, det blev 38,26, og det har jeg gjort ved, ja, skal lige, det har jeg gjort ved at tage bruttoavancen, så har jeg ganget det med 100, og så har jeg divideret det med nettoomsætningen. Og bruttoavancen, det viser, hvor stor del af virksomhedens nettoomsætning er tilbage, når vareforbruget det er dækket. Ja, og så vil jeg lave B her. Vurdere om Sport24 i Horsens har samlet set forventer en positiv eller negativ udvikling i 2023. Begrund din vurdering og kom med gode råd til Sport24 for at forbedre deres resultat. Som vi kan tydeligt se her i årets resultat, så er det faldet med næsten lidt over 1 million. Så det er gået ret meget ned ad bakke for dem. Ja, og det jeg vil foreslå til dem, det er for eksempel personale omkostninger. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor mange der ligesom arbejder der og sådan, men umiddelbart så virker det som en ret høj udgift. Og man kunne se, om man kunne korte noget personale af, for den er jo så stiget, selvom at de har tjent mindre end sidste år. Men ja, det var umiddelbart min video. Ja, tak for denne gang, og jeg glæder mig til næste VØ-team.